nu er mest danske piger, der bliver handlet med i Danmark, eller hvis ikke, hvor kommer de så fra? Altså, de piger, som er handlet, og som vi har, skal man sige, fokus på, i hvert fald deres bagmænd, det er primært fra andre lande. Jeg vil sige, der er jo nogle ting i det der handelsbegreb, som gør, at danske piger måske ikke er så meget set i den sammenhæng. De måske mere bare, de har måske bare en Alphonse eller en ruffer, altså en, som tjener penge på, at de prostituerer sig. Men for at svare på et spørgsmål, så kan man sige, når det nu ikke er danske piger, så er det jo så udenlandske piger, og det er jo primært Østeuropa. Det har vi en hel del af. Og så også Afrika. Altså, de to personkredse, eller de to dele af verden, det er sådan hovedleverandørerne. Eller det er den store procentdel. Men det er verdensomspændende, og vi har jo alt. Altså, vi har jo Sydamerika også, og vi har jo også Asien. Så du kan ikke sige, at der ikke er noget, der ikke er der. Altså, der er sgu lidt af det hele, ja. Men primært selvfølgelig Afrika og Østeuropa.